det her. Vi andre, vi kender jo ude i den. Det må være dit tag. Det er rigtigt. Prøv. Hvad hedder du? Jeg har ikke nogen tid til at op. Det var ikke engang forhold, han kunne blive og ryge hen til min tag. Det er kluget. Altså, jeg ved med, at der er en af pigerne, der godt vil vise, hvordan de gør inden, hvis der er, at du... Ja, de vil se det. Skulle lige have skoene også, ikke? Ja.